Mit navn er Pernille Hartmann Madsen. Jeg underviser i dansk på læreruddannelsen UCSJ, og det her er et oplæg om IT og skrivning og læsning på mellemtrinnet. IT er ofte noget, vi anvender i forbindelse med svage læsere og skrivere. Så anvender vi IT som læringsressource og som hjælpemiddel. Det er for eksempel, når vi har ordblinde elever med IT-rygsæk, når vi anvender forskellige programmer, CDO'er eller andre ordoplæsningsprogrammer, tale-til-skriftprogrammer og også forskellige apps. Så møder vi IT i danskundervisning som de funktionelle læremidler, vi anvender, for eksempel til at skrive, præsentationsprogrammer, apps til filmproduktion osv. Så har vi også den tilgang til IT, at vi anvender programmer til at øve og træne. Vi kender træneren inden fra EMO. De fleste af forlagene har også nogle platforme, hvor der er mulighed for at gå ind og træne forskelligt. Eller man kan læse bøger på computeren eller inde på platformene. Vi har jo selvfølgelig også de her muligheder, der ligger i, at der findes programmer, hvor vi kan forberede os på de nationale tests, som jo også foregår via IT. Så møder vi digitale læremidler som genstand for undervisning. Altså det er der, hvor vi arbejder med for eksempel, hvordan man gebærder sig på nettet, hvordan søger man. Vi laver analyser af websteder eller computerspil. Vi producerer selv digitale tekster. Det kunne være Book Creator, eller det kunne være, at vi arbejder med blogs. Der er mange muligheder. Så vi møder altså IT i dansk undervisning på forskellige måder og i forskellige sammenhænge. I forløb, hvor IT og medier indgår, der anvender eleverne selvfølgelig en række digitale kompetencer, og hvis ikke de har dem, jamen, så udvikler vi jo selvfølgelig i undervisningen de her digitale kompetencer. I forbindelse med i løbet af sådan et undervisningsforløb kan eleverne indtage forskellige positioner, og de 4 her, det er altså fra det tværgående emne IT og medier i folkeskolen inden fra Danmarks Læringsportal. Det er altså eleven, som kritisk undersøger, når man søger, når man læser, når man finder information og udvælger information. Det er eleven som analyserende modtager. Det er altså, når man arbejder, som jeg nævnte lige før, med at analysere for eksempel websteder, reklamer og computerspil. Så har vi eleven som målrettet og kreativ producent. Det er jo den samme vekselvirkning, vi finder i Birgitte Tustes zigzag-model i forbindelse med arbejde med medier, altså at man både analyserer og man selv producerer. Så her der er altså den position, at eleven er en målrettet og kreativ producent. Og der handler det jo om mange forskellige ting, men også om at være bevidst om modtager og om hensigt med det produkt, man laver, og hvordan hænger indhold og form sammen. Så det hænger jo rigtig godt sammen med danskfaget, som vi kender det. Og så har vi den sidste position, eleven som ansvarlig deltager, og det er altså der, hvor vi er ude i de her sociale fora, for eksempel på nettet. Hvordan kan man blive en ansvarlig deltager der? Det handler om at kunne navigere både etisk og reflekteret i de her forskellige kontekster. Og så handler det selvfølgelig om at have viden om etikette på nettet, og også sådan noget som digitale rettigheder på nettet. I fælles mål for danskfaget, der er selvfølgelig også masser af elementer, som inddrager IT og nogle trinmål, hvor vi skal anvende IT på forskellige måder. Vi skal søge, vi skal skrive på tastatur, vi skal arbejde med at vurdere afsender, budskab og hensigt. Og så har vi en hel stribe, som jeg lige viser her. IT og kommunikation er overskrift på alle klassetrin. Så man kan sige, det er bestemt et område, som vægtes i fælles mål for dansk. I en af temaets tekster, der opstiller Rasmus Fink Lorentzen nogle, han kalder det nye udfordringer som danskfaget har, eller kan i hvert fald vælge at tage på sig i forbindelse med IT og medier. Samtidig så siger han så, hvad er det så, som vi skal arbejde med som mål? Jeg lister dem lige op her.
Ansigtsløs kommunikation, det er en udfordring, og man kan arbejde med elevernes empatiske kompetence, altså det at kunne sætte sig ind i den andens reaktion på det, man for eksempel skriver. Så har vi det her med den digitale informationssøgning og læsning af digitale tekster, og det kræver en kommunikationskritisk kompetence, som vi godt kan arbejde med at udvikle i danskfaget. Så er der den her udfordring at deltage i og samarbejde i netværk. Og det kræver netværkskompetence. Hvordan holder man sig ajour? Hvordan byder man ind? Hvordan tager man selv ansvar? Og så videre. Så er det en udfordring det med, at vi i mange sammenhænge fortæller os selv og andre om os selv. Det er også for eksempel i sådan nogle sociale fora. Og det kræver en narrativ kompetence, som vi kan arbejde med i danskfaget. Så har vi den her udfordring med de multimodale repræsentationsformer, altså vi skal kunne afkode og læse og forstå og også selv producere med mange forskellige udtryksformer. Det kræver æstetisk og kommunikativ kompetence. Så har vi den sidste udfordring, jeg lister op, det her med omgangsformer og videndeling på nettet. Vi deler jo viden på nettet, det er jo ikke, I kan jo nok se, der er jo sammenhæng imellem det hele, fordi det kræver jo også kritisk kompetence, men også etisk kompetence. Hvordan kommunikerer vi med hinanden? Hvordan opfører vi os over for hinanden på nettet? Og hvad er valid viden? Hvor kan vi finde noget, vi kan stole på? Alle de her udfordringer, synes jeg godt, vi kan samle op i nogle sådan hovedoverskrifter, fordi det handler altså om, når vi arbejder med IT og medier, så nærmer vi os den her læringsform, som kaldes kollaborativ, altså hvor vi lærer i et samarbejde med andre. Og så bliver jeg ved med at vende tilbage til, at IT og medier, når de anvendes i skolen, så kan de give motivation. Og for læreren kan det give mulighed for at skabe differentiering, og også mulighed for at stilisere den enkelte elev alt efter zonen for nærmeste udvikling. Og faktisk, hvis man får indarbejdet anvendelsen af IT på nogle gode, konstruktive og funktionelle måder, så kan det også i sidste ende frigøre tid, altså frigøre lærerens tid, så der er endnu bedre mulighed for at differentiere. Så kan vi jo kigge lidt på, hvordan kan det her se ud i praksis. Altså, vi kan sige, i forhold til skriveundervisningen, jamen så er danskfaget udfordret af, at vi har stavekontrol, vi har internet, der kan give alle oplysninger, vi kan kopiere og sætte ind. Så vi kan sige, at der skal vi jo arbejde med at vurdere både kilder og informationer kritisk, og så den her omformning af den viden, vi meget let kan finde. Hvordan gør jeg det til min egen? Det er der flere grunde til, at vi skal have omformet den viden, vi finder til vores egen. Det er for det første fordi, at plagiat er forbudt, og selvfølgelig også fordi, at det tror jeg i hvert fald på, at det skaber en anden og en bedre læring, hvis man omformer den viden, hvis man selv udtrykker sin viden. Og så har der det her med, at danskfagets tekster i denne her forbindelse med IT og medier og de her nye udtryksformer er ikke blot skriftsproglige. Så når det hele her udtryksrepertoire det udvides, så skal dansk undervisning følge med. Vi skal altså ikke kun undervise i at skrive og stave rigtigt, men vi skal også arbejde med, hvordan udtrykker vi os i forskellige andre udtryksformer. Og jeg har her nogle eksempler, det er fra en af teksterne, den står nævnt her, det er Sørensen og Levinsen, nogle praksiseksempler. Der er altså noget med, hvordan kan man arbejde med udsagnsord i 2. klasse. Og der har de i det her eksempel arbejdet med, at eleverne laver opgaver om udsagnsord til hinanden. Og det har de så gjort i Word, men der kunne man jo vælge andre digitale værktøjer. Så har de samme 2. klasse arbejdet med eventyr. I forbindelse med de her eventyr har eleverne læst eventyr, søgt og fundet og læst eventyr på nettet. Selvfølgelig har de fået hjælp til, hvor de kan finde dem henne. Og så har de produceret hver en lille produktion, hvor de har skulle illustrere begyndelse, midte og slutning. Ligesådan som vi til enhver tid vil arbejde med, hvordan et eventyr er bygget op. Så har vi andre eksempler på, hvordan elever har arbejdet med IT og med også at lave opgaver til hinanden om de 120 hyppigste ord.
Når vi arbejder med IT og skrivning, så kan vi tale om, at vi egentlig har at gøre måske med en Web 2.0 skrivepædagogik. Det er selvfølgelig sådan lidt moderne, måske en lidt smart betegnelse. Men det man kan sige, det er, at der sker nogle ændringer i forhold til den procesorienterede skrivepædagogik, som vi kender den sådan mere traditionelt fra 90'erne. Fordi den foregik i det er sådan en rekursiv proces, hvor man vender tilbage, men det er nogle bestemte faser, som man følger i en bestemt rækkefølge. Det man kan sige nu med brugen af IT, det er, at vi kan se skriveprocessen som en kollaborativ samarbejdsform. Vi kan skrive i samme dokument, vi kan være med undervejs samtidig, vi kan samle vores tekster, for eksempel som sådan en wiki, ligesom Wikipedia, eller på en klasseblog eller andet. Så det bliver den her kollaborative samarbejdsform. På den måde så kan man sige, at teksten er et fælles produkt, og skrivning kan på den måde blive til en fælles erkendelsesproces. Man kan sige, at den procesorienterede skrivning, der arbejder man jo med at give hinanden respons, mens det var stadigvæk den enkelte forfatters produkt, og så kunne man få respons fra nogle andre. Her kan vi være flere forfattere om det. Det bliver på den måde mere et fælles produkt. Der anvendes alle de her kollaborative teknologier og værktøjer og platformen. Og så kan man sige, at det at skrive er jo en skriftlig kulturteknik, som jo kan gøres enten med blyant eller på en computer. Men når vi arbejder på IT og skriver, jamen så bliver læsning og håndtering af IT, det bliver nogle kulturteknikker, som vi også er nødt til at inddrage, fordi vi går ud og søger på nettet, vi læser hinandens forslag, og så på den måde så kommer der faktisk, altså det er en mere omfattende måde at arbejde med skrivning på, men til gengæld kunne det også godt være, at den var mere udviklende. Når vi så arbejder med skrivning på IT, når vi arbejder kollaborativt, jamen så er der altså sker der de her lidt ændrede vilkår. Det er en anden måde, vi producerer på. Det er en anden måde, vi bearbejder på. Vi tager ikke og laver en første gennemskrivning, og så giver vi respons, og så retter vi. Nej, vi tager den undervejs. Alle faser er i gang hele tiden. Og så har vi også ændrede vilkår for den her distribution af tekster. Det er altså ikke sådan, at det er noget, der skal kopieres til hinanden. Vi kan meget, meget let dele de her tekster, og vi kan finde autentiske modtagere, som kan læse de tekster, som vi producerer. Så kigger jeg lige med en lidt anden vinkel på det med at anvende IT. Nu kigger vi på læsning, fordi ikke nok med, at vi kan læse bøger på nettet osv., jamen så er det at søge på nettet, altså søge informationer, det kræver bestemte læseformer og bestemte læsekompetencer, og det er jo ret relevant at kigge på. Man kan skelne mellem det at surfe, som vi tit gør, det er sådan noget, altså så sidder vi og browser rundt, bladrer rundt, sådan helt associerende, altså man ser noget på den her webside og kommer i tanke om noget andet, man lige kunne klikke på. Søgning, det er at lede efter noget bestemt, og det er jo det, vi gerne vil lære vores elever. Og for at blive god til at søge, jamen så skal man altså lære, at der er forskellige læsestrategier, man kan anvende. Og det er også en god idé at få udviklet et fagsprog, så vi kan tale med hinanden om, hvad gør vi, når vi søger? Hvad er et ikon? Hvad er menuen? Hvor finder vi menuen henne? Er det links? Er det hypertekst? Hvad er det? Så det kræver altså den her navigationskompetence af eleverne. Og det kan vi altså arbejde meget struktureret med i danskundervisningen. Så det vi så selvfølgelig også skal arbejde med, det er sådan nogle begreber, vi skal blive gode til at ret hurtigt finde ud af, når vi søger nogle bestemte oplysninger. Hvad er relevant? Hvor let tilgængeligt er det? Og hvor troværdige er de informationer, vi finder? I kerneteksten til det her tema, der er der nogle bud på, hvordan man kan arbejde for at finde relevante informationer. Når man skal finde den her relevante side, når man søger informationer, jamen så gør man faktisk det, og det er jo faktisk en ret kompleks måde at læse på. Man skal forestille sig den tekst, man leder efter. Altså man skal i virkeligheden læse en potentiel tekst, og så udvælge de nøgleord, som man tror vil indgå i den tekst, man leder efter. Når man så er
har googlet for eksempel, jamen så vurderer man jo resultaterne. Man kigger på, hvor mange hits er der, og man kigger sådan ganske overfladisk. Der er oftest et lille fragment fra siden, lige der, hvor det ord, man har søgt på, forekommer. Altså man prøver simpelthen at vurdere, er der noget af det her, der kunne være relevant. Og ellers må man prøve med en ny søgning med nogle andre ord. Så kan man så klikke sig videre ind, og så må man vurdere de enkelte hits for, om der er noget, der er brugbart. Vi kalder det fragmentlæse. Altså man går ind på siden, og man vurderer. Man skal faktisk ikke bruge meget tid på det her. Man skal træne sig i hurtigt at vurdere, at det her er noget, der er relevant ved at læse og få det her overblik over, hvad er der egentlig på siden. Så tjekker man videre, hvis man tænker, okay, det ser spændende ud, jamen, så må man tjekke videre. Man må skimme, man vurderer layout og sværhedsgrad og dybde. Er det en side, hvor jeg tror, jeg kan komme i dybden med det, jeg gerne vil have informationer om? Man overblikslæser. Og til sidst, så går man selvfølgelig i gang med den her fokuslæsning, hvor man kommer ind og finder de informationer, den viden, man kom derind for. I læremidlet Masser af medier, der er altså forslag til, hvordan man kan arbejde med sådan nogle søgeforløb med sine elever på 3. og 4. klassetrin. Det synes jeg er en interessant vinkel, altså at arbejde bevidst med, hvordan læser man faktisk på nettet. Der fik jeg sprunget en over, men vi skal også selvfølgelig som det sidste ganske kritisk granske sidens oplysninger og finde ud af, hvem er det egentlig, der er afsenderen, og kan afsenderen have en hensigt med at give mig lige præcis de her oplysninger. Det er kritisk læsning, og det kender vi selvfølgelig i forvejen, men det er ret vigtigt, når vi søger på nettet.